Oh yes, så ofte er det strålevarmt. Jeg kan ikke rigtig se, hvad der er sket, fordi det er bare så småt bagover det hele. Men det er i hvert fald ikke et igennem. Du filmer stadig. Ja, ja. Hvad vil du gøre? Ja. Industri. Der smelter jern over det hele, det er meget sejt, synes jeg selv. Ikke det første. Der var sådan en grankogle på, så koger lort, det var. Det er meget sejt med den metal, det kunne ikke rigtig se før. Ja. Gik det så stærkt? Hvorfor er der ikke sket mere? Ja. Skal jeg lige stoppe optagelsen? Ja. For at gøre noget?